Vi står her på Istergade på Vesterbro i København, og her kan man se, at det flyder med kanyler. Og derfor så må vi have kanylerne væk fra fortovene og sandkasserne. Og det vil sige, at vi er nødt til at lave nogle rum, hvor narkomaner kan være under kontrollerede sundhedsmæssige betingelser, hvor der altså også er personale. Der er ikke nogen, der bliver narkoman frivillig. Det er noget, de glider ind i, når de har fået det første fix. Og derfor er det også vores opgave at prøve på at hjælpe dem ud af det, hvis ikke det lykkes, så i det mindste at skabe en værdig tilværelse.